bare til en 2-1-sejr over FCK i dag. Hvordan så du jeres indsats i kampen? Jeg synes, det var en rigtig god indsats fra hele holdet. Vi løber fra hinanden indtil det helt sidste minut. Og ja, og så når vi får chancerne, så sparker vi med, og det er rigtig god præcision af gutterne. Hvad var det, der lykkedes for jer i vores pres i første halvleg, det var rigtig godt. Vi fik den mange gange og kunne egentlig godt have scoret mange flere mål. Men ja, vi arbejder godt. Vi får de to, vi får presset dem ned, og så får vi bolden, og så sparker vi dem ind. Og så ja, god kamp. Kan du sætte lidt ord på din egen præstation i dag? Ja, jeg synes, jeg spiller en meget fin kamp. Jeg arbejder rigtig godt. Når jeg har bolden, så spiller jeg også meget fint. Prøvede at skabe lidt, men FCK de var også gode til at forsvare. Det må vi give dem, men ellers en meget god kamp af mig i hvert fald. Har du noget bevis i dag? jeg føler, jeg beviser noget over også for dem, fordi de mister mig, men deres lose, hvis man siger det sådan. Ja, altså betyder det noget ekstra at slå de tidligere? Ja, 100%. Jeg fik også skrevet med nogle af gutterne fra FCK inden og sagde til dem, at det bliver en fed kamp, og så er det selvfølgelig altid fedt at vinde over FCK. Okay, tak for det. Selvfølgelig. Perfekt.